Det er en forbandelse at være smuk. Ej, jeg vil ikke sige, at jeg er smuk, sådan der decideret smuk. Altså, det er make-up det hele jo. Altså, lige så snart jeg vasker det af, så løber folk jo skrigende bort. Men altså, selvfølgelig, det er fedt at få opmærksomhed.